Vi er tilbage. Vi er tilbage igen. Vi har fået nogle challenges, som Jakob har stillet. Vi har fået en meget mærkelig challenge. Hvad hedder de? Det var et eller andet med... The Ultimate Beauty Challenge. The Ultimate Beauty Challenge. Og vi har sådan en her. Det er sådan noget med... Vi har ikke læst så meget om det. Men det er sådan noget med, at du har et par sekunder til at lave noget. Så vi har... Jakob, han får 5 sekunder til at kunne stå i split eller et eller andet. Eller spagat, eller hvad fanden nu det hedder. Og det er fucking hårdt. Og så skal... Så skal Jakob han skal lave en knold på mig. Og det skal han gøre på 30 sekunder. Så det får vi se, hvordan vi går. Først så kommer vi lige til at se Jakob stå i split eller spagat med filen nu. Okay, først vil jeg gerne have, at jeg vil gerne lige sige fuck jer, Mille og Alberte fra min klasse, der har lavet den her challenge. Ja, 3, 2, 1, nu. Nu er det tid til, at jeg skal få en knold. Det bliver fucking fedt. Jeg har 30 sekunder. 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4. Det er ikke en knold, det er bare, vi laver bare en 12. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, sådan. 17-18 sekunder. Det var faktisk pænt hurtigt. Jeg havde nok ikke engang kunne gøre det. Okay, du har sådan en grænt tøj. Ja, okay. Så, det var det. Ja. Vi skal se, om vi får nogle flere. Jeg tror faktisk, det var Jakob, der vandt. Bare lige. Det er Jakob, det tror jeg også. Det er Jakob, der vandt, så ses.